dag så skal vi følge Bastian Vestergaard. Det bliver en helt spændende ting. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme herud og mødes med ham. Og se hvad han laver efter skolen. Prøv at komme med. Ja, vi står her i Meny, hvor Bastian plejer at handle ind. Men nu er det spændende at se, hvad han plejer at vælge, men det får jeg se. Jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer, hvad jeg plejer at købe, når jeg er på fri skole. Altså, en god bund til et godt måltid, det var altid noget pasta. Så jeg tænker lige, at vi går ned og hapser. Altså, nu siger Bastian jo, at vi skal ned og noget pasta, som han tit gør efter skole. Men er det ikke lidt underligt? Altid bare gå ned og købe pasta. Lad os lige finde ud af, hvad skal han med det her pasta? Så kommer vi nu til pastaen, som I kan se her. Og det er rigtig spændende at se, hvad Bastian han foretrækker af pasta. Og Bastian, hvad sådan pasta skal du så have? Jeg tror egentlig, at vi har fundet en perfekt pose her. Det er faktisk den foretrukne pastaform. Mangler vi faktisk kun en til ingrediens til vores ret, og så er vi klar. Ja, nu står vi så mellem det afgørende valg her. Grøn pesto eller rød pesto. Personligt, så vil jeg helt klart sige den røde pesto. Nej tak. Som I kunne se igen, så Bastian han har endnu problemer med at få betalt på varerne. Så får han gjort det nemt. Kom bare hjem. Kom. Så er vi hjemme hos Bastian. Prøv at følge med, og så lad os komme ud og se, hvad der sker. Så står vi her i Bastians køkken, som I kan se. Så er der lidt rodet, og opvaskemaskinen skal tømmes. Men det er jo bare sådan, det er jo i sådan en teenagers liv. Nu er det jo sjovt og spændende at se, om det er sådan nogle ting, Bastian gør, eller om det bare er hans famøse pasta pesto. Ja, så nu er vi kommet indenfor. Nu er det egentlig bare i gang, men inden vi starter, så tror jeg faktisk lige den her. Den tænker jeg, det kan vi godt bruge til noget. Vi starter med at sætte pasta ind over, og så imens den vi står og koger, så skal vi have skåret noget avocado. Jeg skulle lige få æren af at holde Bastians pasta her. Eller lige over i skålen her. Smukt. Nu skal vi bare have pestoen på. Så har vi fået spist op, som I kan se. Det smager super godt. Tusind tak til Bastian for at have lavet sin signaturret efter skole til os. Nu tror jeg lige, vi skal dykke lidt mere ned i noget mere om Bastian. Hvem er Bastian? Hvorfor laver han pastaen? Følg med. Så vi, som I kan se, så rykker ind i Bastians stue. Og Bastian, hvad er du så for en? Jeg er 17 år gammel, og jeg går i første G ude på Næve Gymnasie. Åben person. Åben for nye oplevelser også. Men lige med mad, så kan jeg godt lide at stikke sådan til the basics. Det er sådan min comfort food. Så det er også vigtigt at holde fast i noget. Så har vi været hos Bastian. Vi har fået prøvet lidt af det hele. Vi har smagt hans normale signaturret pasta, som han spiser efter skole. Så vi hørte lidt om, hvem Bastian er. Vi ser, hvordan han handler. Hvordan er Bastians dag efter skole. Så det var egentlig det. Tusind tak til Bastian. Jeg håber, I følger med i næste afsnit, hvor vi skal følge endnu en måske elev, kendis. Hvem ved?